Vi sidder her foran Viking, faktisk Viking 1, kunne vi kalde den. Den første Viking, der blev lavet, som er et udstyr til at måle nervemuskelsignaler, som har været brugt i de neurofysiologiske afdelinger på hospitalerne igennem en ganske lang periode. Nu er den så blevet erstattet af noget lidt mere moderne. Men det her var noget af det første rent computerbaserede EMG og nerveanalysesystem, vi havde. Så vi kan jo prøve at indhøje, kan I se, at jeg har sat en elektrode her på mig selv. Og det er bare en ganske almindelig overflade elektrode, så vi kan selvfølgelig ikke se alle de ting, som vi kan byde på. Vi kan se nogle få eksempler på det, vi har brugt den til. Og vi prøver at gå ind i et af analytpunkterne her og tage. Den del af programmet, vi kommer ind i nu, er beregnet til at måle motoriske enheder. En motorisk enhed, det er den mindste funktionelle enhed i en muskel. Det vil sige en enkelt nervecelle og så lige muskelfiber, som den har fat i, og den innerverer. Og der har vi selvfølgelig ikke en rigtig mulighed for at måle det helt præcis, fordi det kræver, at man sætter en nål ind i musklen, og ikke som jeg her har en overfladetråd på. Vi kan jo se en del af det. Så hvis vi prøver at sætte lidt lyd på, kan man godt høre, når jeg bider godt sammen, at vi faktisk får noget EMG-signal. Hvis vi prøver en ekstra gang, hvor jeg bider lidt mere svagt, vi kan godt skrue lyden lidt højere op. Og så prøver vi at sætte den i gang med at optage, så kan vi se, at der kommer til at ske noget. Det, som vi kan forsøge her, det er at sortere de her potentialer ned i nogle æsker, efter hvor meget de ligner hinanden. Nu kan det være svært at isolere den enkelte, og derfor har jeg lidt svært ved at få tilstrækkeligt mange, som ligner hinanden her. Men I kan se, at den forsøger at putte dem ned i nogen. Og havde vi nu fået en fuld optagelse her, så havde vi faktisk haft mulighed for at lave noget statistik, og man kunne se efter, om der var et sygdomstilfælde, som skulle analyseres yderligere. Det er en måde at bruge den på. Et af de andre steder, det er måske lidt mere, der kan vi se et meget mere langsommere forløb af EMG, det vil sige, at vi har flere sekunders optagelse hen over skærmen. Og man kan se her, hvis jeg og høre før, hvis man her bider sammen med noget sådan rytmisk bevægelse, så får man de her burst af EMG-aktivitet. Vi prøver at skrue betydeligt en lille smule op. Og man kan se herved, får man lidt tal på, hvor meget amplituden bliver i det enkelte tilfælde, både i middel og hvad peak-amplituden, den højeste, den kommer op på i løbet af den periode. Vi kan prøve at se, om jeg faktisk kan være så heldig, at jeg kan udløse en strækrefleks på mig selv, hvilket er en lille smule vanskeligt. Men måden, man for eksempel kan gøre det på, det er at give et lille gok på hagen. Og måden, det virker på, det er, at så får du strakt musklen en lille smule. Og den lille smule stræk, den kommer tilbage til den motoriske nervecelle, som så vil aktivere musklen. Det kan faktisk godt lade sig gøre. Man kan faktisk godt lave et potentiale, og vi kan se, at det faktisk bliver ret stort, selvom det er et relativt beskeden gok, jeg giver på hagen. Grunden til, at det gør det, det er, at vi får rigtig mange muskelfiber til at fyre præcis på samme tidspunkt. Fordi at jeg udløser den her stræk på præcis det samme tidspunkt, så den kommer tilbage fuldstændig synkront. Og derfor kan vi faktisk få et så stort potentiale, at det kan ses på overfladen. Vi kan lige prøve at se, om vi kan gemme ind, så vi kan se på det. Så har vi faktisk en stribe her, og vi vil også kunne forstærke den lidt yderligere. Så er det meget tydeligt at se, at vi faktisk får rigtig mange ind i motoriske enheder. Det kommer næsten til at se ud signalet, som om vi har siddet inde i musklen med en nål elektrode og set på overfladen.